Hej Karina, tak for din mail. Du skriver, at du har en 11 uger gammel valp, som efter I har fået den, snotter og hoster lidt og sover uroligt om natten, men virker ellers ikke til at være syg og dårlig på nogen måde. Men du spørger, om din valp kan være blevet forkølet, om det der nyseri, hosteri og snot og sådan noget, kan have noget med forkølelse at gøre. Og det korte svar er ja. Det er faktisk mest sandsynligt, at det er sådan noget i den stil. Der findes flere forskellige slags, og nogle typer, hvor det sådan sidder mere i halsen og giver primært mest hoste, og hvis de hoster meget kraftigt, så kan vi kalde det kennelhoste, og det er en meget smitsom infektionssygdom, som tit ikke er farlig, men som smitter helt enormt. Der findes også andre versioner, som mest sidder i næsen eller i bihulerne, og nogle gange så sidder det ligesom i hele systemet. Og ligesom at vi kender fra os mennesker, så kan man ved forkølelse have det på et utal af forskellige måder. Nogle gange giver det feber, nogle gange gør det ikke, og nogle gange sidder det netop både i halsen og i næsen, og både giver snot og nysen og hoste og ondt i halsen, når man synker, og nogle gange så får det øjnene til at løbe i vand og den slags. Så og det kan komme i alle de der variationer og afskygninger. De fleste af sådan nogle sygdomme der skyldes virusinfektioner. Virus er helt ligeglad med den medicin, vi bruger. Det hjælper ikke at give penicillin eller andre typer af antibiotika, fordi at virus det bare er der alligevel. Nogle gange, hvis hunden er plaget, så bruger jeg nogle gange det, der svarer til noget, vi kan få i håndkøb. Ikke? Også hvis man har hovedpine eller ondt i halsen, så kan det være rart lige at tage lidt og gå i seng på. Dyrene kan ikke tåle det, vi får i håndkøb, så derfor skal du have noget hos din dyrlæge. Men det er noget af det, jeg er til bruger for sådan at lindre symptomerne lidt, mens at hundens eget system ligesom står for at bekæmpe de der virusinfektioner. Hvis det sådan udvikler sig, og din hund bliver dårlig, så skal den selvfølgelig have hjælp af en dyrlæge, fordi der kan også være andre ting. Der kan jo sidde ting galt i halsen og i næsen, og der kan også være andet end virusinfektioner eller sådan en klassisk forkølelse. Men så længe at din hund ellers er glad og spiser, ikke har feber og vil lege og den slags, så plejer det ikke at være så alvorligt, og det tager sådan i gennemsnit en sted mellem 3 og 5 dage lidt efter, igen lidt ved det, hvad det er for en virus, og hvor det sidder og sådan noget. Det med at sove uroligt om natten kan måske have noget at gøre med vejrtrækningen, og det kan vi andre jo måske også godt genkende til, ikke? Også hvis næsen og bihulerne sådan er fartet, og så kan man ligesom ikke rigtig få luft, og så ligger man der og snorker natten lang. Du skriver også, at din hund er en fransk bulldog, og jeg har ikke noget mod den race, og der bliver jo sagt og skrevet meget, men rent anatomisk, og det kommer vi ikke udenom, så rent anatomisk, så er der dårligere plads inde i næsen på en hund med meget kort snude, og det vil sige, at vejrtrækningen den ret hurtigt bliver besværet. Der skal ikke ret meget til, for at sådan en hund har svære ved at få luft. Om det måske er, om det er relevant for din hund, er jo et godt spørgsmål, men det kan måske være forklaringen på, hvorfor at din hund er mere urolig om natten. Det kan nogle gange være nødvendigt at hjælpe med at få noget luft igennem næsen igen. Vi kan ikke bede hunden om at pusse næse, men vi kan måske skylle med noget sterilt sandvand eller sådan noget i den stil. Og det er måske ikke relevant for din hund, men det er, der er måder der, man ligesom kan hjælpe og lindre på. Og der findes også ting, man sådan kan bruge til at opløse snot og den slags, men det er tit ikke nødvendigt at bruge. Men igen, det er noget, du kan få hjælp til hos din dyrlæge.